Jamen jeg bare, vi skal jo sådan set bare have gjort lidt reklame for, at vi har et show. Ja, hvor... fordi vi kommer på Fede Tove. Fedt. Nå nej, det er den 24. august, og det er huset KBH i Rådhusstræde. På Rådhusstræde, og... på Fede Tove. Klippindhavn. Ja. Og vi vil så gerne se jer. Det bliver super. Det har titlen No Sex and Violence. Og det er dejligt. Ja. Så lad os bare se at komme afsted. Ja, på Elvi. Ja, skal jeg lige se din kusa? Min hvad? Din lille kusa. Min ku... Nå, min madkasse. Ja, vi er klar til. Vi skal jo have forsyninger med. Hvorfor lader jeg kælling? Vi skal have noget at spise på turen jo. Kæft, du har stram kusa. Det plejer jeg ikke at få at vide. Underskål. Ja, det er det, jeg skal have med. Hvornår har du sidst set dit mellemkød? Mellemkød? Hvad i det helvede, der sker med folkesundhed i Danmark? Det skulle gå lidt stærkt jo. Ja, jeg tænker kun på Happy Meal. Dejlig varm fitte. Nakkeost, gogi mula på hele den suttevænde. Folkesundhed i Danmark. Du kan ikke gå rundt med tis mellemkød i dine boller i helvede. Det er det, du kan få spam i dåsen. Spam? Spam i dåsen. I dåsen? Det er dejligt. Det jo, siger det alle. Noget? Dejlig spam. Spam? Ja. Så tror jeg hellere, jeg vil have hamburgryggen i alle tale. Du skal have spam. Skal du have tynd skid? Eller tyk skid? Men det hedder en skive, ja. Ja, det er dejligt. Apropos skive. Ja. Ved du hvad, så har jeg noget, du skal prøve. Du snakker om folkesundhed. Det her, det er en habanero. Det er en chili. Det ved jeg ikke, om du er vant til at spise. Det er dejligt, ja. Det er nemlig dejligt. Den skal vi lige prøve. Lad os lige, den skal du simpelthen prøve, inden vi kører. Så tager man lige og skærer her. Det er dejligt, ja. Ingen årsag. Ja, ingen årsag. Det siger alle. Ingen årsag hedder det. Ja. Er den god? Den er dejlig. Jeg har prøvet en af dem før. Det er vindstyrke 10. Det er en af dem, der går ud i ørerne. Hvad der helvede, der sker? Okay. Den er dejlig. Jeg går hård og mærkeligt ud. Kan det pisse? Det kan udmærket passe. Jeg har skidt. Sutte, venner!